Aarhus Rundt. Det gyldne kompas er Aarhus Teaters største familieforestilling nogensinde. Teatermaskineriet kører med hele ensemblet, dansere, over 100 dyr i form af dukker og dukkefører og fantastiske kostymer. Vi var med under en pressepræsentation. Du var ikke Rogers ven. Du synes, han var dum. Du tænkte bare på at få din far at se, og så døde Roger! Hvad hedder du? No name. No name. Hvad ønsker du af os, no name? Her, hvad kan I give mig? Det er jo en historie, der måske er lidt svær bare at sige meget, meget kort, hvad det handler om. Men man kan sige, at hvis man skræller det helt ned, så er det måske sådan basic. Så handler det om en pige, Lyra, og en dreng, Will, som møder hinanden og som går igennem en udvikling og et eventyr sammen, som handler om både deres udvikling og alle de udfordringer, de møder, og det handler om forældre og alle de ting, der hører med til at være barn. Og blive voksen. Og blive voksen, ja. Kan vi se her, Fina Pekala? Nej! Og I ved også godt, hvorfor. Kom, lad mig tale til vores søster. Profetien er ved at blive opfyldt. Vi har fundet pigen sammen med drengen. Hvem er han? Han er Will, knivens bærer. Ja! Hovedpersonen er Lyra. Og så ser man dels, hvad der foregår inde i hende. Visualiseret og fortalt som et stort eventyr med mange store kræfter. Blandt andet pansrede isbjørne og et hav af forskellige dukker, der repræsenterer forskellige henholdsvis venner og fjender og forskellige kræfter og forskellige verdener og alt sådan noget. Og det, hvad kan man sige, er jo, symboliserer jo de ting, som et barn går igennem, når man kommer igennem puberteten til at blive et selvstændigt menneske, som står alene. Og vi er jo, Anne-Vibeke og jeg, forældrene, som skal give slip på vores barn i den proces. Og det er sådan, hvad kan man sige, det der er med til at gøre det til en familieforestilling, at voksne genkender sig selv på den måde, og børn ser et kæmpestort eventyr, og samtidig så ser man også lidt om til sidst, hvor det bærer hen af for hovedpersonen Lyra, ikke? Og de voksne er skurkene. Helt klart. Ja, man er ses jo, som man også gør i hverdagen, ikke? Som en meget, meget irriterende autoritet, ja. Som er snusfornuftig og tror, de ved bedst, set med barnets øjne i hvert fald, ikke? Jo. På ret, Bjørn! Stærke sager! Det kan jeg ikke hamle op med. Dreng! Du vinder. Må jeg se den? Vær forsigtig med den. Denne side af bladet skar du mit panser med. Meget skarpt. Men denne side er det mest frygtindgydende, jeg har set. Jeg kan ikke forklare, hvorfor.